Godmorgen, Thomas. Godmorgen. Hvor frisk er du her klokken 7:48 lørdag morgen i et studie. Sol et spark bag i, for mørket har været her så længe. Tossen render rundt og sparker haven i sig ned, til lyset er her igen. Tiggeren og halteren er død indlæg, for her får man ingen hjælp. Folk her i byen er ligeglade med dem, hvis ikke de kan klare sig selv. Ubetinget vigepligt. Her kender ingen til borgerskik. Kast dig nu frem fra din skyggeplads, for i solen bliver alle ramt. Og tegn på dig selv, mens du dør af grin i den by du kommer fra. Dronning tømmer skraldespanden ud i lyset fra sognets kapel.